Når Peugeot holder nytårskur, er der masser af fantastiske tilbud. Køb en ny Peugeot 107 eller 206 Plus. Og for mindst 15.000 for din gamle bil, spar 10.000 på udvalgte Peugeot 308 og få fire vinterhjul, hvis vi finansierer. Men kun i weekenden. Tilmeld dig Peugeots nytårskur den 7. og 8. januar på Peugeot.dk. Så får du også en plæt.